Lad os lave noget mad derinde. Jeg glæder mig til, at du skal se, hvad vi skal have i dag. Rasmus sagde jo, at retten skulle være sjov at lave i dag. Han kommer nok til at vende øjnene af det, når han ser, hvad der vi skal lave. Jeg håber, det er sjovt, Daniel. Jeg er klar til, at jeg kommer med tre takes, som jeg tror, det kunne være. Du har været forkert alle sammen. Du vi har aldrig været sushi. To. Frikadeller. Tre. Lasagne. Okay, vi er derhenne af. Det er ikke en lasagne, for det skal jo være sjovt at lave. Så det er faktisk lasagne one put. Og det vil sige, det som Rasmus hader. Men man laver ligesom lasagne i en stor sådan gryde. Du skal, det smager meget godt, men... Jamen, lad os gøre det. Come on now, dog. Come on now, dog. Yes, jeg slukker musikken. Sin City was maybe us. Angels like you. Ej, shit, det er dobbelt i kameraet, mand. Tej shit. Ikke kig hernede, chat. Det er lad os sige det på den måde. Ej, kan vi ikke lade være med? Sådan der, det ser larm. Nej, det må altså være lidt skidt. Jeg elsker dig. Okay. Nej. Det er mig, der bor her. Skidt. Jeg bor her. Prøv at høre. Jeg vælger. Nej. Jo, det er mit tår nu. Vi står jo ved at se, skat. Det er fint. Hvad mit tår? Sluk lys. Prøv lige. Men prøv lige at slå lys. Nej, prøv lige at se det. Må ikke bare lige vise det. Sofie, hvis jeg ikke må vise dig det nu, så bliver jeg sur. Prøv at se nu. Damn, det ser clean ud. Ej, men skal det se så mørkt? Jeg kan ikke se. Mine øjne kan ikke se. Prøv at se. Ja, okay. Mine øjne kan ikke se, hvad der sker. Okay. I mit erhvervslokale. Okay, jamen okay, chat. I er nedstemt. Okay, vi lader hende derinde. Yes, jamen ligner det jet lås. Shit, det er gult. Sluk. L. Sluk lortelyset. Sluk. Sofie, du lugter. Sofie, hvorfor er du sådan der? Sofie, er du mærkelig? Sofie... Lad os starte med en krammer. Jeg gider ikke krammer. Lad os starte med en krammer. Sådan der. Så tager vi lige skuldrene helt ned. Kom her. Tag en dyb indånding med mig. Skidt. Ikke numse mod kameraet, skidt. Vi har bare taget en dyb indånding. Kom her. Okay. Yes, jamen, ej, det er så mørkt. Det er jo irriterende, når man ikke kan se, hvad der er. Det vi skal i dag. Jeg guider dig igennem den her ret. Vi skal lave lasagne one put. Så, det vi skal starte med, det er, at du skal tænde, og så putte noget olie på panden. Du skal ikke bruge den her. Der skal ikke løg i. Ej, skal vi mangler, det var godt sagt, skal vi mangler de vigtigste skridt inden, faktisk. Vi skal jo selvfølgelig lave løgene inden. Du er så klog, skal her. Yes, jamen dem står jeg for. Ja, det gør vi. Tager du lige en flødebolle, skat? En flødebolle? Nej, tak. Tja, vi skal også købe et nyt køleskab. Så hvis der er nogen af jer, der ser et godt tilbud på noget køleskab derude. Eller kan give? Har vi nogle power-medarbejdere derude? Noget power-medarbejdere, der kan godt give køleskab. Vi er lyt og øre. Vi er desperat i vores køleskab. Det ligger. Det er forfærdeligt. Det har sådan noget vand. Det er virkelig nederen. Det var også på tide. Ja. Ja. Det er på tide, du er ret. Men altså, hvor er drivhjernet henne? Er det også sådan? Hvad hvis det er drivhjernet i opvaskeren? Køreskab og køres til vaske fingre? What? Dyr har vi måske. Hvorfor bliver vores drivhjern altid væk? Du må ind på kundeservice og se, om du kan få det til 10K laksefarve. True. Måske har Power mig igen med laksefarve. Det vil faktisk være en fornøjelse. Det er jo ikke at vaske fingre og sådan her. Hvorfor er det ikke det? Okay, du tager også opvaskesæben. Det er ikke opvaskesæben. Det er den lyserøde opvaskesæben, skat. Jamen, så sikrer jeg mig, at det er helt rent. Mm. Jo, du ser klog. Du ser klog. Så sikrer jeg mig, at det er helt rent. Så tager du løgnet. Don't stretch it. Jeg glæder mig til, at vi skal til konfirmation på lørdag. Ja, det fortalte jeg faktisk godt min mor. No. Hun troede bare, at det var joke, faktisk. Nå, men hvad sagde hun så? Ej, han er den bedste svigersøn i hele verden. Hun sagde, er du sikker på, at han mener det? Så sagde hun, tror du ikke bare, det er for content? Så sagde hun, nej mor, han mener det, for han sagde det simpelthen i virkeligheden. Så hun sådan, ja, ikke? Jo. Ej, jeg bliver
Kender I det der, når løg er så kolde, at man ikke kan røre dem? Du er ikke den vildeste med kold. Jo, jeg er eller ærligt, jeg synes, nu kommer jeg til, ikke? Men jeg synes faktisk, at konfirmation er en mærkelig dag. Altså, fordi det er sådan... Det er fordi, de fleste nu gør det jo ikke for religionen. Nej, det er det. Altså, det er sådan lidt, hvad fanden er det egentlig, vi fejrer, ikke? Altså... Vi fejrer ikke noget, men altså, unge får forsøgt for at kunne. Og så er der nogen, der kører den der... Non-firmation, men... Ej, det er latterligt. Non-firmation, det er endnu mere latterligt. Altså. Tag dig sammen og brug lige de der 10 gange i kirken. Altså. Men også, når du kommer også med tænk, men det der er, man som gæst til en konfirmation, der ved man ikke, hvordan man skal være. For en del af mig er sådan, okay, skal jeg drikke? Der er jo god stemning, men det bliver aldrig en fest. Kan du følge mig? Jeg ved ikke, om det er mening, men det er sådan... Det bliver aldrig helt det der landeglade fest. Det har i hvert fald ikke været til en konfirmation, der blev. Så det er altid sådan, at okay, så står man der i en by midt ude i ingenting. Klokken 18, højstiv. Altså, hvad skal jeg bruge det til? Ej, den konfirmation, vi skal, det er, at vi bliver på landet. Ja. Og vi skal have en tur hjem. Ja, så du vil jo nok ikke derinde, at stiv, hvis jeg er ude. Jo, sgu da. Jeg skal jo ikke køre, jo. Det står man ret, ikke? Vi bliver helt buset. Ej, holdt fest hjemme i lejligheden før. Ja, det har vi. Eller ikke, jeg har ikke holdt altså, rigtig fest. Jeg vil sige, jeg har holdt nogle gode forfester. Jeg er nok den, der har gjort det mest. Ja, Sofie, hun har holdt mere til. Jeg har sgu ikke holdt så meget. Ja, du så streamer, når jeg holder fester. Jeg har lovet mine venner, jeg har lovet mine venner i 3 år. At holde en... At holde en housewarming. Ej, det har vi gjort lidt. Det er da vi tog besøg. Måske. Vi har puttet alt for meget kød i. Men sådan en sommerfest har jeg lovet dem. Skal vi have puttet alt for meget kød i? Jeg mener, det er ikke for meget kød. Pine, hvis du ikke har, jamen jeg ved det godt, bro. Det skal nok blive varmt, dog. Jeg holder noget til sommer. Jeg holder noget til sommer, 100%. Ej, vi har puttet alt for meget kød i. Men er det lidt ærgerligt, faktisk. Prøv at se, hvor lidt kød de har. Det er altså ikke min skyld, det var dig, der puttede alt kød på. Ej, det var slet klamt. Jeg ser det klamt ud. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor klamt det ser ud nu. Ej, jeg glæder mig til at vise jer det her til. Okay, men altså, ingredienserne smager jo godt. Okay, skat. Se. Jo, okay, det skal nok blive godt der. Det skal nok blive godt. Men altså, vi har der mad i alligevel. Sådan her ser det ud. Så vi har lasagnepladerne. Og så har vi, ja... Med mayonnaisesovsen her oveni, så det man skal tænke på, det er, at man får ligesom sådan en kødsovs med lasagneplader. Det er helt væk. Det er helt væk. Det er en vold angle. Det er faktisk en vold angle. Ej. Problemet er nok bare, at vi puttede for meget kød i, og det er også godt at vide, hvad man gjorde forkert, og så gør man det ikke næste gang. Skat, jeg elsker dig, men det er jo ikke kød, der er problemet. Jo, for så var det lidt det her kød i. Jamen skat, vi skal jo have kød, det er jo det, vi spiser. Vi skal jo ikke spise. Opskriften er jo god, jo. Hvis jeg er den eneste, der tænker for meget kød, er det overhovedet en ting, en ret? Det føler jeg ikke. Ja, skat. Det er fordi, det er en one pot. Hvor meget pasta skal der lige i? Ej, nej, sorry. Skat, jeg ved det ikke! Sorry. Jeg ved det ikke, jo. Okay. Jeg ved det ikke. Jamen, der er ikke nok pasta i det her. Men... Er den færdig nu? Nej, altså, det skal stå i 20 minutter. Det ligner... Ja. Jamen lad os putte noget mere pasta i så. Jeg gør det. Nej, nu er det min tur til at lave noget. Os to køkkenmænd. Vi burde faktisk have vores eget talkshow. Dumme. Lidt mindre stykker, ikke de der kæmpe stykker. Men det er jo det, der er meningen. Nej, okay, der er ikke noget, der er meningen i den her ret længere. Ja, vi knækker pladerne altså. Ej, jeg elsker det. Tak. Så skal det bare stå og hygge sig. Sådan der, så er det nok pasta. Ej, det er faktisk okay lækkert. Det er faktisk okay lækkert. Ej, det er det jo. Der er i hvert fald mad til, ja. Nej, jeg siger det. Er det meningen, de skal lide de her ræ? Ja, er det meningen? Ja, det er det, skal lide de her ræ? Ej, okay, jeg tager det faktisk tilbage. Det bliver faktisk okay lækkert, det her. Det ser mega godt ud. Hvorfor streamer Sofie ikke længere, fordi hun synes, du er røgeterende? Jeg gider ikke længere. Jeg synes, det er sjovt at være med på din, for så kan jeg gå, når jeg ikke gider længere. Ja, det er klogt. Lad mig vælge en sub-rekord 1800. Man got money! Lav en video på YouTube, hvor I ser, hvem der er bedst til at lave mad. Det kunne man faktisk gøre. Mm-hmm. Så kunne vi sådan en kokkehat på. Jeg tror også, at det ville være mig, det var. Ja, men så gør jeg klar til at blive overrasket. Vi kunne godt lave en forret, en hovedret og en dessert med hinanden. Hvor mange dage kan man have samme trøje på? Jeg vil sige... Altså, jeg havde den jo på i mandags. IMO. Du havde den på i tirsdags. IMO. Du havde den. IMO.
Du havde den på i onsdags, så kan og man, du har den på i dag. Man kan have en trøje på i al evighed. Med mindre den ikke lugter. Du kan have en trøje på i al evighed, så længe den ikke lugter. Og det gør den ikke. Al evighed. Du kan have en trøje på i al evighed, så længe den ikke lugter. Den lugter ikke. Nej. Så jeg tager den på i hele morgen. Bæredygtighed. Stop overbrug. Nå, men nu kan vi bare gå ind, for nu skal du stå i 30 minutter. Skal jeg bare gå ind med mave? Eller ej, vi skal stå i 30 minutter, så er jeg jo, altså, så er jeg jo besvimet inden. Jeg har fået børn inden. Ej, vi skal have børn. Ja, vi får børn inden, hvis vi skal vente 30 minutter. En trøje, man kan med en t-shirt, max 2. Nope. Okay, det, altså det lys, du gør, det er altså lidt nederen. Ja, hvis du går ind, så kan jeg bare tage det op. Hvad skal jeg gøre? Bare sæt dig ind. Altså, så skal kameraet til? Ja. Glæder os til mad. Ikke så på, at jappen kommer nu. Nå, men jeg prøver lige at holde den lidt ned. Jeg prøver ikke at jappe. Hvis man er helt ærlig, så er det ikke fordi, det ser mega indbydende ud. Nå, vi har ikke Okay, det ville have set bedre ud. Prøv lige at se, chat. Det ville have set bedre ud. Så ikke mega indbydende ud. Hvis vi havde haft det i en dyb tallerken. Let's be honest. Det ville have ikke været lort.